folkens. I dag spiller jeg Gaio. Ja, som I kan se, så spiller jeg jo Gaio. Jeg ved ikke, om I kan se så godt, men ja, det kan jeg ikke gøre for. Det er bare min iPad, der står dårligt. Og jeg spiller på min computer. Det kan godt være, at der er lidt dårligt internet, og at jeg rører ud af serveren et par gange. Det kan godt være. Nå, så døde jeg igen. Den her video kommer ikke til at vare særlig lang tid. Og jeg kan ikke hedde noget, fordi det kræver alt for meget internet. Så det er ikke så godt, fordi vi har ikke det bedste internet herhjemme. Den her video, ja, som jeg sagde for ikke så lang tid siden, den her video kommer ikke til at vare særlig lang tid. Men ja, og så døde jeg igen. Nu gider jeg ikke mere, folkens. Nej, jeg prøver lige en gang til. Så hvis jeg dør ret hurtigt, så gider jeg ikke mere. Han er dum. Splitter sig op, uden han er større end mig. Dumt. Jeg tror ikke, der er så mange, der følger mig, fordi det er kun min storesøster lige nu. Der var jeg heldig, at han ikke spiste mig. Nu gider jeg ikke mere. Vi ses, folkens.